Her er de 3 største fejl, de fleste begår, når de gerne vil tabe sig. 1. De dyrker konditionstræning i stedet for styrketræning, altså går i stedet for at løfte vægte eller bruge maskiner. 2. Vi spiser en masse grøntsager i stedet for proteiner. Og 3. Vi arbejder med fokus på mad og hvordan det hænger sammen, i stedet for at kigge efter vores tankegang og følelser. Det er lidt ligesom at tage en printer, der kun kan printe sort-hvid, og så gå ind på computeren og så hamre i tastaturet og prøve at finde ud af, hvorfor fanden den der sort-hvid printer ikke vil printe farve. Og det er lige meget, hvor meget du gør det over på computeren, så vil printeren jo altid kun printe sort-hvidt. Så du skal altså have skiftet noget af den her printer ud, og ellers så, hvis du har en farveprinter, skal du altså ind og kigge på computeren og indstille den til, hvorfor den ikke vil printe farve. Og det er det samme i forhold til vægttab. Vi skal altså få ud af, hvad der skal til, i stedet for, hvordan det hænger sammen i forhold til kosten, men altså, hvad der kan begrænse os, og hvad der kan støtte os tankegangsmæssigt og følelsesmæssigt.